AT-forløb med idræt og matematik, Mads, Emilie og Nana fra 1. P. Her er vores disposition. Vi vil først gennemgå vores problemstilling, underproblemstillinger, som I kan se her, gennemgang af boxplot for køn og diverse test, og til sidst vores konklusion. Problemstilling. Hvilken sammenhæng er der mellem vores fysiske præstationer og eller køn og størrelse med mere? Underproblemstillinger. Hvad er kondital? Store mennesker har en større iltoptagelse end små mennesker, men til gengæld skal store mennesker også bruge mere energi på at flytte kroppen. Derfor bruger vi begrebet kondital. Konditallet giver en vurdering af ens evne til at udføre langvarigt og hårdt arbejde. Konditallet er den maksimale iltoptagelse målt i milliliter ilt per minut divideret med vægten. Det vil altså sige, at vi kan se formen her, kondital lige med max VO2 i anden milliliter ilt divideret med minut gange kilo. Og så får man så et kondital, og det kan man så aflæse over på skemaet. Og man tager først sin alder, lad os sige, at man er 15 år, og så kan man så gå ud og se, hvis man har fået 45 for eksempel, så kan man gå ud her, så er det et lavt, det vil sige, at ens kondital er lavt. Hvad er BMI, og hvordan udregner man det? BMI betyder Body Mass Index. Dette begreb dækker over, om man er undervægtig, normalvægtig eller overvægtig i forhold til ens højde og vægt. Man udregner ens BMI ved at sige vægt i kilo divideret med højde i meter i anden. Herover har vi et billede, der illustrerer ens BMI og ens størrelse. Er der en sammenhæng mellem BMI og kondital? BMI og kondital hænger i de fleste tilfælde sammen. Jo mere man vejer, jo mere vægt skal man bære rundt på. BMI fortæller en om man vejer for meget eller for lidt i forhold til ens højde. Det tager dog ikke højde for muskelmassen eller fedt, så det kan reelt ikke sige noget om ens kondital, fordi den kan ikke regne ud, om det er fedt eller muskelmasse, man bærer rundt på. Så her har vi en graf for klassens BMI, og når det er sagt, kan vi se ud fra den her graf, at der er en tendens til, at folk med et lavere BMI har et højere kondital end dem med et højere BMI. Og det kan vi se, fordi at punkterne de ligger omkring den her linje, der er i grafen. Nu vil jeg fortælle lidt om grafens udseende. På grafen har vi et punktdiagram, hvor vi ser forholdet mellem BMI, som vi har på x-aksen, og kondital på cykel, som vi har på y-aksen. Punkterne gør, at vi får et overblik over de resultater, vi har fået. Den måde, de ligger på, fortæller os om, at dem med et lavt BMI har et højt kondital, og dem med et højt BMI har et lavt kondital. Er der sammenhæng mellem hoppehøjde og højde? På grafen har vi opstillet sammenhæng mellem hoppehøjde og ens højde. Der er en tendens til, at jo højere man er, jo højere kan man hoppe. Der er selvfølgelig flere faktorer, som spiller en rolle i disse resultater, såsom vægt, muskelstyrke og eksplosivitet. Men når det er sagt, er der også nogle store udsving. For eksempel Frederik, som er 91 cm høj, kan kun hoppe 31 cm, hvilket er lavt i forhold til de andre høje forsøgspersoner. Grunden til dette resultat kan fx være, at Frederik har et højere BMI og derfor har svært ved at hoppe højere. Hans eksplosive styrke kan godt være stor, men ikke i forhold til hans vægt og højde. Hvis man gerne vil optimere sin eksplosive styrke, kan man gøre det ved at træne med en belastning på 70-75% af 1 RM og udføre bevægelsen med så høj hastighed som muligt. Man skal gentage disse øvelser 2-5 gange, og pauserne mellem sættene skal være lange, og man skal gentage øvelserne efter pausen så lang tid man kan. Hvis Frederik træner sin eksplosive styrke nok, vil hans nervesystems evne aktivere så mange muskelfibre så hurtigt som muligt og blive bedre med tiden og til sidst være bedre i forhold til hans vægt. På grafens udseende kan vi se, at vi har et punktdiagram, hvor vi ser forhold mellem højde, som vi har på x-aksen, og hoppehøjde, som vi har på y-aksen. Dette giver os et overblik over resultaterne og forhold mellem de to målinger. Når man kigger på grafen, kan man se, at der er en tendens til, at jo højere man er, jo højere hopper man også. Dette viser den manuelle regression, som er den sorte streg, og en Speyers regression, som er den røde streg i grafen. Det regressionslinjen gør, er, at den ligger, så den passer bedst muligt i de givne datapunkter, så der er mindst afstand mellem linje og punkter. Det vil sige, at hvis du har et punkt her, og går op til en rød streg, vil der være lige så lang afstand mellem det punkt, og for eksempel det punkt, der ligger herovre. Er der en sammenhæng mellem højde og vægt? Vi kan se ud fra grafen, at der er en sammenhæng mellem højde og vægt hos de fleste. Det kan man se, fordi at de fleste punkter ligger tæt ved eller på linjen. Det vil sige, at ens højde og vægt stemmer overens og er som det skal være.
Vi kan dog også se, at der er få, som er for høje i forhold til deres vægt, og derfor vejer for lidt i forhold til deres højde. Men der er også få, som er for lave i forhold til deres vægt, og derfor vejer for meget i forhold til deres højde. Er der forskel på mænd og kvinders præstationer? Der er generelt stor forskel mellem kvinder og mænds præstation, da mænd har større muskler og organer end kvinder, som hele bevægelsen er bygget på. Den større muskelmasse gør, at mænd kan bære på mere end kvinder, og dermed få højere resultater. Ligesom muskelmassen er organerne også større, og det gør, at mænd kan optage mere ilt, så det kan komme ud til musklerne, så de kan få energi i form af respiration. Da hjertet er større ved mænd, kan de også pumper deres hjerte også mere blod ud til cellerne, end kvindernes hjerte gør. Så både biologisk og idrætsmæssigt er der forskel blandt deres præstationer. Er der en grund til, at kvinders kondital generelt er lavere end mændenes, selvom kondital er tilpasset til deres fysiske form i forhold til mænds, og hvor repræsentativt er målingerne? Hvis vi ser på kondital på cykeltesten, så kan man se, at drengenes kondital er højere end pigernes. Gennemsnittet for pigernes kondital ligger nemlig på 42, mens det ligger på 47,5 med drengene. Det er en forskel på 5,5, hvilket er ret markant. Drengene har selvfølgelig mere muskelmasse og generelt større end pigerne, og har derfor bedre iltoptagelse. Men alle de ting burde der have været taget højde for, fordi at pigerne skal starte med at cykle 5 minutter med 70 watt, mens drengene skal cykle i 5 minutter med 100 watt. Og derfor er drengenes modstand 30 højere end pigernes hele vejen gennem testen. Der er også taget højde for det, fordi at udregningen efter testen er tilpasset til dreng/pige og alder. Testen er induktiv og kun udført af få. Vi kan derfor ikke konkludere noget, men derimod kun undre os over, om vi har udregnet kondital korrekt, om kondital er repræsentativt for kvinder, altså er det for lavt for kvinder og måske for højt for mænd. Er det fordi, at der kun er halvt så mange drenge som piger, der udfører testen, og derfor bare har overpræsteret, eller er det bare fordi, at pigerne i klassen ikke er repræsentative, hvordan det burde se ud? Nu vil vi gennemgå testresultaterne opdelt i køn og boxplot. I dette boxplot viser vi fordelingen af køn og BMI. Man kan se på dette boxplot, at ud fra medianen har 50% af drengene i klassen en højere BMI end 75% af pigerne. Grunden til, at drengene har et større BMI, kan skyldes deres muskelmasse, eller at der ikke er så mange drenge som piger i undersøgelsen. Man kan også se, at der er et par stykker af drengene, som er overvægtige, hvor pigerne derimod ligger mere omkring normalvægtige. I dette boxplot viser fordelingen af køn og håndstyrke. Man kan se på dette boxplot, at 75% af drengene i klassen kan klemme hårdere end 75% af pigerne. Grunden til, at drengene har mere styrke i hånden end pigerne, skyldes, at drengene generelt har en større muskelmasse, og derfor kan de klemme hårdere end pigerne. I dette boxplot viser det fordelingen af køn og kondital i BIP-testen. Man kan se på dette boxplot, at drengene har større fordeling af deres kondital, altså der er langt fra det laveste kondital til det højeste, hvor pigerne derimod er mere samlet, altså pigernes kondital er mere samlet end drengenes. Grunden til, at drengenes fordeling er større end pigernes, skyldes, at drengenes udholdenhed er meget forskelligt. Mænd har større organer og kan derfor have større ildoptagelse, og det betyder, at de har en større udholdenhed end pigerne, så derfor er deres kondital højt. Men grunden til, at nogle af drengenes kondital er dårlig, kan også skyldes, at mænd jo er større bygget end piger, så de har derfor mere at bære rundt på og skal bruge mere energi på at flytte kroppen. I dette boxplot viser det fordeling af køn og kondital i cykeltest. Man kan se på dette boxplot, at drengene igen har en større fordeling af deres kondital, altså 50% af drenges fordeling er større end pigernes. Pigerne er igen mere samlet. Her gælder samme grund som i BIP-testen. Men hvis vi sammenligner cykeltesten med BIP-testen, ser man hurtigt, at konditallene hos drengene er lavere i BIP-testen, end de er i cykeltesten. Konditallet er også mere fordelt i BIP-testen. Er det fordi, at drengene gav sig for lidt i BIP-testen? Overpræsterede de i cykeltesten? Eller er der andre faktorer? En af grundene til, at de er bedre til cykeltesten og har et højere kondital end pigerne, er, at de er stillesiddende og ikke skal flytte så meget eller ikke skal flytte deres vægt, som man skal i BIP-testen. Så det er hverken fordi, at drengene underpræsterede eller gav sig for lidt. Det er derimod et spørgsmål om, at BIP-testen og cykeltesten er lige repræsentative, og hvilke af dem, der derfor får mest præcise resultater. I dette boxplot viser fordelingen af køn og hoppehøjde. Man kan se på dette boxplot, at 75% af drengene har større hoppehøjde end 50% af pigernes laveste hoppehøjde. Der er selvfølgelig mange faktorer, som spiller en rolle i disse resultater, såsom vægt, muskelstyrke og eksplosivitet. Grunden kan være, at drengene har mere eksplosiv kraft end pigerne. Konklusion.
Der er en sammenhæng mellem kønnene og deres præstation, både internt, det vil sige at drenges præstation er meget ens, men også mellem kønnene, da der er forskel mellem drengene og pigerne. Alle vores test viser, at kondital og BMI hænger sammen, hvilket også var, hvad vi regnede med, og derfor ikke overraskende, selvom det ikke behøves at være sådan. BMI har en stor indflydelse i de præstationer, som vi har gennemført. Hvad enten det gælder fedt eller muskelmasse, der vejer mest, så har det stadig betydning for resultatet. De to konditionstests, der burde give det samme resultat, giver ikke det samme resultat, og vi har derfor fundet ud af, at det er fordi, at der er forskelligt bygget, og man kan derfor ikke måle kondital på samme måde med to test. Drenge er generelt stærkere og har bedre kondital end piger i vores induktive test. Konditesten er ikke altid tilpasset korrekt til delvist mænd og kvinder, men giver i stedet skæve resultater, altså for stort spring mellem mænd og kvinder, selvom de burde være ens.